de golea totuși. Langbold for Esbjerg denne her gang. Så Brink væk og satte det hele her. Vigtig, vigtig intervention fra Stenrup på. Pystysyöntö kärkeen ja nyt ei ole Svartsanakaan paitsi, jos... Eriksson. Tunisi. Pierre rundt om Stenrup i to kæmpe indlæg. Og det bliver farligt. Pisteren er altså balancen, Mikael Jakobsen. Balvinsson kigger op. Der skal han altså gå på. Direkte på. Så er det ikke folk til. Den fører hun til at spille med til at lade kredsen. Gode. Og Lodberg er rasende. Ah, han vil komme ud. Det er altså ikke passer, at det er så lidt som at bare købe. Det er nogle gode, der er for mig, så det er. Verbic kommer forbi Stenrup. Benjamin Verbic. Det er roligt. Sidst i Hobro. Nu har han i hvert fald flyttet til Esbjerg med OB spiller dog i boksen fortsat. Nu får hun bestand. En svær kamp for, for OB. Og Randers. Vores eksperter på. Det er jo korrekt opmåling. Ja, jo, du er ikke så sind, der har det, men at man går der gæske gavt der. Tänne on pystyy, näitä langvaksi. Kuitenkin Mölkyllä on tällä hetkellä joukkue, joka katkaisee tämän tilanteen. Juoksupallo sen Erikssonille ja hyvin tulee väliin. Tänne on pallo yli. Jää, eikä liikaa. Se tiedän siinä on pointsvää. Austin Blik, Christian Eriksen, en ennen landsholdsspiller. Njihova godina, gledamo Tomasa Franka, trenera domaće ekipe, i Temo Apukija, sa kojim se ju... Atlante forsøger at bringe den til Osama Akaraz. Som en af det ved, en kirkeskov for langt ind der. Den over for hættet væk. Forhold. Det kan ikke være for to. Så får vi igen med en sikker aktion. Selvtillid, de tør at spille bolden lidt mere ud over, end vi har set tidligere. Nu tilbyder sig kommer der, Jeppe Kurt. Men så bliver det for ambitiøst fra Jeppe Kurt side, der er... Ja, han bliver ikke rundet. Skærer mig af. Tager bolden her. Og han måske tør mod Christensen i samarbejde. Nu skal de altså reagere hurtigt. Mathias Wittmann, som ellers har kommet godt ind i kampen, synes jeg.
også AFC København er kynisk mand. Ja, man starter i første omgang her, vil virkelig have fat i en døj her. Det tager tid, man kan også sige, når man er oppe med fire, så er det relativt usandsynligt, om det kommer. Ja, dyb bold op imod Makina, kan ikke offside, hætter den tilbage der til Szymanowski. Lang aflevering, så Makina skal efter den, hænger fat. Der kommer udskiftninger på de to hold i pausen, det er godt kommet ind, det er stændt. Hassani, der smider bolden væk på et farligt sted, og det går Tykosen. Og så John forsøger at finde en position. Høj, det er en bold, den der. Den over. Kommer ind og får. Det sker lidt hurtigt. Oh, der, den bliver farlig. Det er King her. I lykke duel med Stenerup. Stenerup kan skærpe den ind. Der rammer bolden. Ja, det er i gang. For godt hætte videre, Nicolaj Jørgensen mod Derrida, men har igen tiden er vigtig, for han er jo ikke langsom, Derrida.